Et af de skarpe omdrejningspunkter for Skive Festival 2015 er campen ude på Skive Fjord Camping, der i år lægger jord til et tusindtal af unge festivalgæster. Og vi har så campen i forbindelse med Skive Festival i år, fordi at så kan det hænge sammen for dem, og vi kan få flere campingmænd, festivalgæster, der bliver glade. Altså døgnrytmen er jo anderledes. Altså, der er jo mange flere timer, hvor vi er åbne i receptionen, og der er mange flere timer, vi er på, og vi er også vagter på ude, vi har samaritter på i døgndrift, så det er jo et helt andet setup. Men der er også rigtig mange flere mennesker. Vi har næsten udsolgt på kampen. Der er næsten 2500 mennesker inde på kampen nu. Så det er ved at være derhen af, hvor det er tæt på, at der er fuldstændig udsolgt. Så det er rigtig godt. Så I kan stort set ikke trække flere? Det, vi kan lige klare lidt endnu. Så dem, der er på vej, de kommer selvfølgelig ind, men altså i løbet af dagen, der må man nok sige, så er der fyldt op. Slap lidt af, få lagt den ned. Helt stille og roligt. Ja. Nu er du inde og besøge samaritteren. Hvad er der galt? Jeg har ondt i mit øre. Og for hun, hvor længe har det stået på? Siden jeg vågnede for halv time siden. Okay. Har du nogen idéer om, hvad det handler om? Nej, ikke andet end jeg ved, jeg har propper i ørene hele tiden. Jamen, så er det godt, der er nogle samaritter til at hjælpe. Ja. Vi havde 10 mennesker herinde om onsdagen forbi os, der fra onsdag til midnat. Og fra midnat og så til næste midnat, altså om torsdagen, der havde vi 107 mennesker hjemme, vores samarittervagter. Så der har været set på nogle mennesker de sidste par dage. Hvad er det, man typisk kommer med? Jamen, det er lidt forskelligt. Det er sår, det er vabler, og inde på pladsen, og også herude senere i dag, jamen, så bliver folk dårligt, fordi de er hjemme og får noget at drikke, eller får for meget at drikke af øllen. Det lyder ikke så slemt, men det er det. Dumme idé. Tak. Nu ved vi jo, at dagen i dag, den bliver temmelig varm. Den bliver lunt, og det gør også, at der er nogen, der vil få en lille smule hedeslag, så de skal have noget vand, når vi kommer i kontakt med dem. Det er bare fordi, du gør det. Ej, man skal også nogen have det godt. Det er rigeligt med vand og solskærm, og så noget, så hvad hedder det, noget salt også. Så det er lidt vigtigt, at man husker at få noget salt på deres mouse. En gang pomfritter med lidt salt på, det er være udmærket. Så faktisk kondi og chips, det er altid godt.